NordicBet Ligaen er endelig tilbage efter en lang julepause, og det er NordicBet Liga-magasinet derfor selvfølgelig også. Der skal spilles 15 kampe i jagten på den ene oprykningsplads til Superligaen, imens der, nok så væsentligt, skal findes hele tre nedrykkere til anden division. Jagten på oprykning til Superligaen blev allerede indledt i forårssæsonåbneren i Viborg, hvor hjemmeholdet fra VFF skulle forsøge menneskehullet op til Vejle Boldklub, imens Hvidovre i den anden ende kæmper for overlevelse. Jonas Kvist var på plads i Viborg. Her kommer han igen med venstrebenet. Og luftet i første omgang lever nu for Viborg. Kommer op det. Ui, ha. Silovaki løs med en kæmpe mulighed. Bliver rettet af på en Viborg-mand. Godt indlæg mod Bunde, men Djokic har bokset. Nedfaldsbold til Sørensen. Brandhoff. Får ned til Akilles. Det er godt skud ud på stangen. Silovaki løs med endnu et fremragende spark. Men som indlægget ind mod Bunde. Bunde! Og i mål til Viborg! Jakob Bunde gør det til 1-0 efter en halv time. Og det er den mest scorende forsvarsspiller i NordicBet-ligaen, der tager sig for endnu en scoring. 6. mål i sæsonen af den 26-årige midterforsvar, der i dag rykker frem fra midtbanen og kæmpe forløsning på Energi Viborg Arena. Alt imens at Mads Åkvist ser ud til at skulle på banen. Han tager overtrækstrøje dernede. Godt indlæg her, og den går i mål for Hvidovre. Nikolaj Jakker med sin 6. sæsonscoring. Hurtig udligning for gæsterne. Og sikken start for Hvidovre. De har startet godt med masser af tiltag. Nikolaj Jakker får hættet væk. Bedste mand hos Hvidovre i dag, synes jeg, uden tvivl. Der er forlængelsen, lige for en følge op. Ligger på stregen ind og danser, den lever endnu. Kæmpe mulighed til Viborg. Og hvordan fik de ikke den ind over stregen? Hold da op for en chance. Der troede de, der var mål derinde, og det troede jeg også. Den går næsten ind. Ui, på stangen. Kæmpe chance. Fantastisk frispark. Brandon Austin kom ud. Men hold da op. Der var de tæt på føringsmål videre. Lars Davis med indlæg ind mod Morten Nielsen. Stadig videre. Morten Nielsen, kan han få afsluttet? Morten Nielsen, ui, kæmpe redning! Kæmpe redning af Brandon Austin. Men hold da op for en chance til Morten Nielsen. Den skal han selvfølgelig score på. Nej, for en chance til Morten Nielsen. Hård duel her mellem Bunde og Morten Nielsen. Uha, Lars Kramer slår sig i den duel, men ikke noget fløjtet. Og så kan de slå kontra. 2-2. Redzab, han har Camilli med sig. Camilli helt alene. Camilli kan få afsluttet. Camilli igen, kæmpe redning af Brandon Austin. Gigantredning af den nye tilkommende målmand fra Tottenham. Nøj, hvor får de mulighederne nu videre. Anden kæmpe chance på 10 minutter. Den skal han selvfølgelig omsætte til mål, Liam Camilli. Christian Sørensen med indlægget. Kamp, der er virkelig på bristepunktet lige nu. Det kan gå begge veje. Brandhoff ind i feltet. Indlæg over mod Sivbæk. Sivbæk! Kæmpe chance til Christian Sivbæk. Sniger sig forbi stolpen. Og hold da op. Var det muligheden for Viborg? Sikke en åbningskamp, vi fik os her på forårspremieren i Nordic Bet Ligaen. Det ender med en pointdeling. Pretty nice debut for you, don't you think? I mean, it would have been better if we got 3 points. I think that's the main thing to take from it. But yeah, no, it was great to come out here in front of the fans and to make my debut for Viborg. Yeah, it was great. But two gigantic saves at the end of the match. How did you see those chances? I don't know. It's just the game that plays out in front of you and you just do your best to try and keep the ball out of the goal, really. It's just, yeah, I can't really talk through it too much because it's just one of the things that you just sort of you train every day for moments like that. 1-1 på udebane mod Viborg er jo ikke et dårligt resultat for os, men vi er selvfølgelig lidt ærgerlige. Jeg synes, vi har rigtig mange chancer i den halvleg. Vi har tre kæmpe chancer og et frispark på overliggeren, så selvom Viborg også har deres chancer, så synes jeg, at vi godt kan tillade os at være en smule ærgerlige. Før foråret blev sparket i gang, var der kun 8 point fra Kolding på fjerdepladsen til 10. pladsen, der er den sidste billet ned i anden division.
At rækken er så ekstremt tæt blev understreget, da nedrykningstruet Næstved var på besøg hos netop Kolding IF. Jonas Kvist kommenterer. Næstved omstilling. På en enkelt mand og sigt efter derinde. Kommer alligevel frem til en stor mulighed der. Kæmpe mulighed og tidlig føring til Næstved. Mathias Kisum bringer chok her på Kolding Stadion. Det lå ikke lige kortene hos Morten Mølkær. Og forholdsvis ufarligt til at starte med. De havde ikke mange mand med derinde, men han finder alligevel en helt udækket Mathias Kisum. Og så scorer han sit første sæsonmål. Indlæg, den bliver lidt halvfarlig derinde, ikke fløjtet. Jo, straffespark. Straffespark til Kolding. Den bliver dømt lidt sent, men den er altså dømt for Benjamin Svedborg. Den ser også ud til at være god nok. De står og brokker sig derinde, Joel Felix og company. Fra Slagits over for Mikkel Bruun. Kan han gøre noget ved den her lejsvend fra Helsingør? Og det sidder kassen, udligning. For Kolding IF tidligt i anden halvleg. Dennis Vaslakic med sit femte sæsonmål. Og lige efter planen fra Morten Mølkærs mandskab. Tidlig udligning. Og nu har de altså næsten en hel halvleg til at få hævet de tre point med. Lang bold op mod Zurek. Det kan godt blive farligt. Zurek videre til Francic. Francic, kæmpe mulighed til Næstved, men også godt kommet ud af Frederik Ibsen. Der var det ved at blive rigtig, rigtig farligt. Men der kommer han godt ud af sit mål. Den nytilkommende keeper fra FC København. Og her slutter det altså med en pointdeling. Igen et 1-1 resultat her i forårspremieren på Nordic Bet Ligaen. Fremad Amager åbnede foråret mod ligaens bedste udebanehold. Højdespringerne fra FC Fredericia, der gik på juleferie på anden pladsen, var ubesejret på udebane hele efteråret. Men det fik amerikanerne sat en stopper for på Sundby Idrætspark. Jeg sad selv bag mikrofonen. Øj, der kommer scoringen af SM'en Christoffer Mungsgaard, der scorer for sin nye klub inden for bare 10 minutter. Sådan skal det gøres med Fremad Amager. Der er bare et eller andet med Fremad Amager og Fredericia. Det er svært at sige og sætte sine finger på, hvad det er. Men Fremad Amager, de slår altid FC Fredericia. Nu er de da allerede godt på vej til at gøre det igen. Og det er sådan set ikke, fordi det er ufortjent eller noget. Begge hold har været meget afventende her i starten. Men det er jo altså mod et Fremad Amager-hold, der godt kan lide at spille imod Fredericia af en eller anden årsag. De har vundet de seneste tre kampe imod dem i ligaen. Er altså godt i gang med at gøre det til alle gode gange fire. Her var Pierre Larsen for en glimrende start på anden halvleg for Fremad Amager. Og så er de som end yderligere i front. 2-0 Fremad Amager. Det er Lange, der har fundet vej helt op til kanten af feltet. Og så tager han da også lige de sidste meter ind i boksen, så han også kan blive farlig. Thor Lange, der kan prikke den her ind til 2-0. Vattenstahl hætter væk. Markus Beier kan sparke den helt væk. Togo på jagt. Øj, det er godt lavet af Togo. Han har luret, at den bliver hættet tilbage. Og hvad så? Skal der blive 3-0? Det skal det selvfølgelig. Emmanuel Togo scorer sit første mål i Fremad Amager i sin fjerde kamp på førsteholdet. Den her 19-årige ghaneser har spillet en super, super kamp. Og det der, det er altså bare fodboldforståelse. Vi har taget kort den her gang. Holvad flat ind. Dennis Høgh med ryggen mod mål. Svært for ham at komme til afslutningen, og så går det bare den anden vej. Pierre Larsen, han snyder Åkesen ganske smart. Der er motorvej imod målet. Han kigger op og kan se, at Mungsgaard, han er med. Der ligger han. Nej, så bliver det som end 4-0. Og nej, det er ikke Mungsgaard. Det er som end Markus Bay, der scorer sit tredje sæsonmål. Og de gør lige, hvad der passer dem Fremad Amager. Victor Torp bliver retvendt. Øj, den kan sådan set indersiden aflevere lige hele vejen ind i kassen. Så kom de på tavlen alligevel, FC Fredericia. Og ja, han er opbildende og sine holdkammerater til. Hey, vi kan lige så godt give den et skud det her. Jeg tror faktisk, det er en aflevering ind imod Steven Ender, der bare går hele vejen ind.
Her var Victor Torp, han som end gør det til 4-2. Sikke en indskiftning, Victor Torp. Og sikke en debut, næsten vil jeg kalde det. Første gang han er i en gældende fodboldkamp i over 2 år. Og det ender 4-2 fremad Amager. Det var en rigtig fin start og dejligt med 3 point. Det er selvfølgelig også rigtig lækkert at score, det kan jeg ikke kende nok. Men at vi vinder 4-2, og jeg ser på hometown, det kunne jeg sikkert skrevet bedre, så det var dejligt. I har jo sat jer selv i en position, hvor I kan tillade jer at drømme om Superliga. Hvor langt er I fra det, sådan som I spiller i dag? Med de fejl, vi laver, er vi selvfølgelig langt fra. Det er klart. Jeg tror, at hvis man har set kampen i dag, så vil man også sige, at vi har et potentiale i vores hold, som vi tror på kan bære os langt. Og den her svipser, den kommer ikke til at ændre på vores tro på tingene overhovedet. Der er 14 kampe endnu, og vi tror stadigvæk på, at vi kan gøre det godt, og vi kan nå langt. Udover en overlegen sejr i premieren, havde Fremad Amager SoMe-afdeling også stort overskud på Twitter, da dette short tweet fik enorm opmærksomhed. Intet straffe til Fredericia her, og endnu en sen julegave sendt til Vejle, der kunne se både Viborg, Kolding og FC Fredericia snuble. I Nykøbing blev de nødsaget til at rykke kamp mod Skive fra deres normale hjemmegræs ud på en kunstgræsbane, og det er altså årsagen til, at der på billederne derfra indimellem er en stolpe fra stilladset i vejen for kameraerne. Det beklager vi på forhånd, men til gengæld kvitterede Nykøbing og Skive med god underholdning. Ny lang bold frem imod Mikkel Dahl. Det kan godt blive giftigt endnu en gang. Det her fra Mikkel Dahl, så har vi scoringen. Det var tredje gang, der blev lykkens gang fra Mikkel Dahl. Og det har ligget og luret en lille smule det her mål til Nykøbing FC. De har klart været bedst i kampens første små 20 minutter. Og hvilken kasse fra Mikkel Dahl. Hvor vi lige skal følge den her situation med Mikkel Dahl, der endnu en gang bliver sendt i dybden. Simonsen, Geert, Plejdrup ligger omkring feltet. Det er Simonsen, der får den her. Vælger at tage Mikkel Andersen med. Går efter Plejdrup på bagerste stang. Mathias Geert med en god mulighed. Og så står det 2-0. Det er eminent angrebsspil, det her af hjemmeholdet. Fuldstændig forrygende, som de må se til som statister, skivespillerne. Det er nærmest træningskejler, de står dernede som om. Og Nykøbing bare spiller forbi. Mikkel Andersen er på benene igen. Er på plads på sin højre bak. Jakob Vitter, god bold ind til Grønning, og så har vi reduceringen. Sebastian Grønning gør det. Og så er alt lige pludselig åbent igen. Reducerer altså til 2-1 Sebastian Grønning, sit 6. sæsonmål. Vindelbo ligger her igen, masser af plads til Mikkel Vindelbo. Godt overblik. Endnu en gang af Vindelbo. Fætter Grønning fuldstændig fri ind foran mål. Ikke offside på Grønning. De står fuldstændig passivt. Nykøbing forsvarsspiller endnu en gang på Sebastian Grønning, der stikker helt alene igennem og kan score en meget, meget nem 7. sæsonscoring. Spiller bredt til Kjeldsen. Plejdrup tilbyder sig dybt i banen. Taber bolden. Godt arbejde af Fætter, som også har spillet sig op her i anden halvleg. Oha! Denius med muligheden. Han bliver læst af Stork. Og snubleren altså Eris dernede i det centrale forsvar. Og det er meget, meget tæt på at koste. Mathias Strane. Ud til Andersen. Svæver den ind over til Plejdrup. Mikkel Dahl med venstrebenet. Han har været fuldstændig fænomenal, Mikkel Dahl. Og her, der brager han den ind til 3-2. Kæmpe jubel her i NFC Syd. Og det er en lille smule ufortjent. Især hvis vi kun kigger på anden halvleg, der har Skive været dominerende. Og så kan det måske blive rigtig, rigtig skidt for Skive. Hvad siger Jesper Nielsen? Han peger på pletten i sidste omgang, Jesper Nielsen. Mikkel Dahl med langt tilløb, og han sikrer Nykøbing med al sandsynlighed de her 3 point i forårsåbneren.
lister den stille og roligt ind til Bobbjergs højre side. Og fuldender altså sit hattrick. Fantastisk eftermiddag for Mikkel Dahl. De tre minutters tillægstid er gået. Spørgsmålet er, hvor længe Jesper Nielsen vurderer, der yderligere skal spilles. Ikke mere, siger han her. Jesper Nielsen pifter i fløjten for sidste gang. Og endnu en målrig kamp mellem Nykøbing og Skive er nået til vejs ende. Vejle Boldklub overvintrede på førstepladsen, og fra tronen kunne de se, hvordan forfølgerne fra Viborg, Kolding og også Fredericia ikke magtede at få fuld valuta i deres kampe. Søndag eftermiddag skulle VB så forsøge at øge afstanden til de andre yderligere hjemme imod HB Køge. Man kan virkelig høre Aris Cavalius nede på sidelinjen. Ja, der bliver dirket godt. Han vil have sin spiller arbejder hårdt, og hele tiden er tændt der til ilden. Det kan jeg godt forstå. Montiel med plads. Sparker! Lige præcis den der måde, man skal afslutte på det her underlag. Den får lige lov til at shoot foran Mendoza. Mukar lige med højrebenet. Udmærket forsøg igen. God reaktion derinde fra Kevin Ray Mendoza. Stadig folk med i boksen. Finn Bogerson er derinde selvfølgelig. Schaub er der også. Det er Schaub. Den der lander hos. Oj! Der er ikke selvfølgelig den helt store hovedstød skytte, men det der så godt ud i opbygningen i hvert fald. Jakob Schaub med godt drev ind i banen, og der er plads til spark. Ja, hvorfor ikke? Det mangler ikke meget. Nej, anføreren her sætter drev. Efter et hurtigt taget frispark. Her Lukas Jensen over for Mathias Høst. Lægger den af til Jakob Schaub. Her kommer Ramadani. Han kan også godt sparke. Og det går hen som en. Super godt, Ramadani sparker den hele vejen i kassen. Så fik vi det, som vi efterlyste, nemlig en kasse. Og det er efter lige præcis, godt og vel, en times spil. Hjælper Ramadani med sit andet sæsonmål. Øj, der kommer højst. Det er Lukas Jensen, der kommer højst. Og fint udstået, men igen. En god redning derude fra Kevin Raymond Loza. Og den anden topscorer, ligaens topscorer, får her en friløber, hvis han kan holde momentum og fart. Godt kommet ud af Kevin Raymond Loza, gør målet lille, men de løber sammen. Det er en kæmpe mulighed. Og det er som om Finn Bogerson kurer videre ind i Mendoza. Jeg tror bestemt ikke det med vilje, men derfor gør det selvfølgelig ondt. Marian Hujak, kan komme højst, det kan han som end. Tobias Christensen kan ikke komme på afslutningen. Greve, han står og fumler ind i den. Nej, det er tæt på, at den alligevel kryller sig ind over stregen. Nej, kæmpe mulighed. Det er jo det, der sker, når man lægger bolden op, så mange mennesker får den her igen. Nej, det så bizarret ud. Der bliver givet og taget, og godt kommet ind i Johansson. Og så stopper det også her, Vejle Boldklub får lige præcis åbnet den gave, som de andre klubber lige gav. Jakob Schaub, I rykker fra i toppen. Hvor meget betyder den her sejr i premieren på hjemmebane? Ja, det betyder rigtig meget. Den første er den altid svær at skulle spille. Det så vi både Viborg og Fredericia har problemer med, så vi var lidt nervøse på den her kamp. Vi har før startet dårligt, når vi har lægget nummer i første division, så det var dejligt med en god start her i dag. Hvor meget ærger det dig, at I ikke tager et enkelt point med herfra lige nu? Ja, det er selvfølgelig utrolig ærgerligt. Jeg synes, vi gør mange ting rigtigt i den her leg. For at sætte spillet, vi skaber selvfølgelig ikke de helt store chancer. Og det er selvfølgelig ærgerligt, at de skal score på et langskud. De har nogle chancer, de kunne have scoret på, men på et langskud er det selvfølgelig skuffende. Ja, det er jo vildt fordel på en, synes jeg. Men omvendt så må man også sige, at vi får ikke kreeret nok store chancer til, at det bliver rigtig, rigtig farligt for os. Køges keeper Kevin Ray Mendoza stod en brandkamp, som han nok ikke glemmer lige foreløbig. Måske især fordi han i sammenstødet med Kjartan Finn Bogason blev stemplet i skridtet, så det blødte, som det kan ses i baggrunden her. Men heldigvis lyder det fra Mendoza, at det så værre ud, end det var. FC Roskilde var efterårets klart ringeste udhold, imens Vendsyssel har taget størstedelen af deres point på hjemmebane. Rækkens bundhold var altså på en svær opgave i premieren oppe i det kolde nord. De vil gerne tage det hurtigt, Vendsyssel. Det er tydeligt at se, at Johnny Mølby dirigerer sine spillere til at
spille hurtigt, så her er en god kontrachance. Han har Boateng liggende derinde. Boateng kan få prikken, Boateng, og i kæmpe chance. Men også godt kommet ud af Frederik Vang Larsen ind i Roskilde-målet. Og Boateng gør klar til nyt hjørnespark. Lidt halvlavt ind af slagsen, men der laver nu ud på stangen. Der brændte på for Roskilde. Kan nye bold over bagerst i feltet. Uha, den har ikke styr på derinde, Frederik Vang Larsen. Og så det her. Og han bare pletten med en straffespark til Vendsyssel, og den ser ud til at være god nok. Han kommer en kende for sent derinde i Roskilde-målet. Det er et rigtig godt tidspunkt for Vendsyssel at få scoret på her inden pausen. Og den sidder stensikkert ude ved stolpen. Vesam Abu Ali bringer Vendsyssel foran efter 36 minutter. Oha, et hårdt duel, men ingenting. Og han slår sig derinde, Jonas Barkis. Men ikke fløjtet, og så sætter de kontra den anden vej. Abu Ali op mod Boateng. Boateng kan gøre det. Boateng går i kassen. 2-0 til Vendsyssel tidlig i anden halvleg. De har flere chancer til det, og så gør de det tidligt. Og nu ligner det ikke, der er nogen vej tilbage for FC Roskilde. Christoffer Boateng med sit første sæsonmål. Ja, ikke. Kvalitet på den afslutning, og så bliver der fløjtet af her på Nordenergi Arena. En 2-0-sejr bliver det altså til Vendsyssel over Roskilde. Resultaterne fra forårets første runde faldt fuldstændig ud til Vejle Boldklubs fordel. Og ellers blev det gjort fuldstændig klart, at det med 14 runder igen er fuldstændig åben, både i den ene og den anden ende af tabellen. Men godt ser det ud for VB, der nu har 6 points luft ned til Fredericia, imens der også blev slået yderligere hul ned til bundholdet FC Roskilde, der nu har 8 point op til sikkerhed. Husk nu, at du fremover kan se alle kampene fra Nordic Bet Ligaen live på Viaplay. Vi er på plads på alle stadions til alle kampe, så det er bare med at sætte kryds i kalenderen til den kommende runde. Det var alt fra Nordic Bet Liga-magasinet i denne uge. Tak fordi I så med.